Så er der isvideo igen. Det er is i haven, part et eller andet, jeg ikke kan huske. Vi skal jo huske at optage noget is, ikke? Vi skal jo spise noget is, som den lille gedehams er. Det er i dag. Der er i dag fredag, og for mig i hvert fald. Og for jer er det måske ikke fredag, her er strandtennis. Og der er 7 dage til, der kommer EM. 7 dage til EM, bormand. 7 fucking dage til, at EM rammer en gedehams. Gutters. 7 dage tilbage. Selvfølgelig er EM godt i gang, når den her video kommer op. Men det jeg skal nu, det er, at jeg skal spise en is. Så skal jeg, tænker jeg skal slå noget græs. Så vi optager en video, når jeg slår noget græs. Så har jeg sådan en kølemaskine også, jeg lige skal have lavet en video med. Så ja. Forskellige muligheder for videoer i dag. Det kan være, at I skal have en kort ærmet trøjebog, fordi shit, det er varmt nu. Ja, skal jeg have en. Jeg tror, jeg tager min Pogba trøje på. Jeg har ikke haft den på rigtig længe. Min Pogba Frankrig trøje på. På. Så skal jeg lave en video med Willy, hvor vi skal odds for 2.000 kroner. Skal jeg lave med Willy. Den er sikkert lavet her nu. Han har bare ikke lidt tid om morgenen. Jeg kender gaming Willy. Han er jo FIFA-guden jo. Fortnite-guden, ikke? Ved I? Prøv at spille is. Det kan jo ske, når man er en gedehams. Så er det livet, når vi slapper af udenfor. Optager vi selvfølgelig også videoer, ikke? Fordi det kan vi lige så godt. Vi har masser af kanaler jo. Jeg så i dag, at Johnny Gade har lavet en ny kanal. Johnny, han er simpelthen, han er kanalguden. Jeg har ikke fået så meget med i Johnny Gade i fortiden. Men jo, når han havde Johnny Gade Street, ikke? Så havde han Johnny Gade engelsk, jeg ved ikke om det var street. Men ja, her er der en ny kanal, hedder Johnny Gade Invest. Hvor han snakker om, at han vil have med nogle aktier, noget krypto hedder og sådan noget der. Jeg var godt finde på at overveje at lave en kanal, som hedder Praxis Gambling. Hvor der kom oddser, blackjack og roulette og poker og slots og så videre op. Det kunne jeg godt overveje. Fed content der. Det er fed content. Men ja. Jeg har ikke lige planer om en ny kanal lige nu. Jeg synes, at 4 er okay for mig. Min kanalen. Reaktioner og random lort. Drak TV. Spiser en is for eksempel. Hygger lidt, med, hygger lidt udenfor. Spiser noget mad. Fodbold en snart fodbold. Gaming kanalen. Gaming. Jeg føler ikke, jeg har behov for flere kanaler lige nu. Jeg synes, at 4 det matcher rigtig godt. Det er sådan. Det er ikke stressende. Og 4 kanaler. Selvfølgelig er der en masse arbejde i det og så videre, men det er hyggeligt. Jeg er glad for det. Fucking flyveged, mand. Jeg tror, det var en flue. Jeg ved det ikke helt. Men gutters. Vi er færdige med isen her. Og i en kommentar. Vi ses på grinden, gutters. Og husk, inden det er muligt, for den spiller noget starttennis. Hej.